Det er i hvert fald flot. Det er dejligt vejr her i dag. Solen skinner. Jeg er i hvert fald også bumpet. Vi er lige ved at være derude ved, hvor J han fløj ud over flyvehoppet. Filmen virker trøstet, så fordi vi kører ude i skov. Vi kører ude, hvor jorden den er rigtig bumpet. Så I må undskylde, hvis det er lidt bumpet. Men vi tager nogle flyvehop og sådan noget, hvis I synes, det er spændende. Så skal vi nok vise jer, hvordan man kører på mountainbike herude i en skov. Jeg kører så uden hænder, næsten. Kun med en hånd. Fordi at jeg holder jo så også min iPhone 4 lige her. Så... Og bare for at sige det er helt let, men vi kører ud i Rønnebæk skov. Ja, ude i Rønnebæk skov, der er det rigtig godt at køre, så hvis I har en mountainbike og godt kan lide at køre ud i skoven, så kan I jo... Ja, og hvis I er interesseret i det, så kan I... Der er lavet helt nye baner og sådan noget. Vi sidder lige fast i noget mudder igen, ligesom før i den anden video, vi lavede. Det må jeg undskylde, vi bliver lidt forsinket, men vi havde jo lovet jer, at vi skulle vise jer det flyvehop der. Men det er nogle flotte omgivelser. Vi kører i hvert fald ud en rigtig flot skov i Rønnebæk. Ved Rønnebæk skole. Det er i hvert fald rigtig sjovt at cykle på cykel herude.